God dag og velkommen til min første vlog. Det er rimelig nyt for mig det her jo, så sorry hvis det ikke er helt skarp, men jeg prøver mit bedste. Jeg har tænkt mig at filme en hel dag her, hvad jeg går og laver, hvad jeg spiser, og så hele min fulde træning i dag. Og jeg har fået besøg af gutterne fra Refocus her. Godmorgen alle sammen. Så de har lov at hjælpe mig med at, filme lidt, lidt forskellige ting her under min træning, og så har jeg selvfølgelig skatten her. Der, han er i gang med morgenmaden, som altid. Så det bliver en sindssygt vild dag, venner. Følg med, fordi til alle jer træningsinteresserede derude, så kommer der sindssygt meget content i dag. Så glæder jeg, venner. Så venner, så blev det morgenmadstid, og nu får I lov til at se sådan min daglige morgenrutine. Den er sgu relativt simpel. Det er boller, det er gryn, det er en shake, og så er det alle mine vitaminpiller. Så det er sgu, det er sgu meget lige til her. Det er meget stille og roligt. Og så der er nogle billige lorteboller. Mange tænker, jeg tracker mine kalorier og sådan nogle ting der, men altså jeg bruger sgu ikke rigtig tid på det. Altså det, jeg har så høj forbrænding, så jeg spiser sgu nærmest, hvad det passer mig. Selvfølgelig sådan relativt fin mad, men ellers så spiser jeg bare, hvad det passer mig. Så kører de gode gains nærmest lidt helt af sig selv. Og havregryn, det bliver sgu bare sådan lidt på øjenmåden, men det er omkring 150-200 gram, jeg får om morgenen. Og så mine to boller her. Og så får jeg den gode proteinshake. Og nogle de bruger mælk til det, og jeg er jo kedelig, jeg bruger bare vand. Så det er sgu bare lige 400. Ja, sådan. Og så en helt god protein for mig. Det var det værste med scoopen jo. Scoopen den forsvinder jo altid ned under alt det der fucking pulver der, så man bare skal rende og lede efter det lort der hele tiden. Man. Der er cirka 30 gram protein i her. Eller 24, men 30 gram pulver. Så ryster vi den. Så tager vi vitaminpillerne. To boller. Havregryn, og så er dagen sgu egentlig i gang, venner. Men venner, altså i sidste ende, man gider jo ikke rigtig stå og lave morgen, men nu det her relativt simpelt, det er det, jeg har spist de sidste 4 år nærmest hver morgen, men hashtag reklame. Jeg har også et samarbejde med GetFitFood, og de har altså også sindssygt lækker morgen, og så er der lidt skyr topping her, og så er der simpelthen skyren her med lækker skyr med noget jordbærkompot, et eller andet i. Det smager vanvittigt lækkert, og det er altså lige så nemt at stå og lave, som at smække boller og så videre over, så det kan også anbefales. 10 venner, så er der altså masser af penge at spare der. Hashtag reklame. Den kommer, ja. Jeg har fået noget galt i hals. Har du fået noget galt i hals, skat? Jesus. Ja. Altså, baby. Åh, det er fandme morgenmad, ja. Sidder med. Altså, om morgenen. Enten så er det klovn, der bliver set på TV'et, eller også så er det noget Jay Cutler og Anders Trost. Det er sgu sådan lige, hvad vi er i humør til. Men en helt god klovn, det tager sgu sjældent fejl. Den sikker vinder. Ja. Nå, så fik vi spist morgenmaden her. Nu er vi selvfølgelig nået til proteinshaken, og så tænker I nok, ja, men der er selvfølgelig en masse vitaminpiller her, der skal sluges. Men jeg kan ikke finde ud af at sluge piller. Jeg er lort til at sluge piller. Jeg har aldrig kunne finde ud af det lort der, så jeg ligner en kæmpe idiot, når jeg prøver at sluge piller. I kan se her, og det er uden pis der. Jeg kan ikke sluge en pille der. Sådan her, så skal den ned bag os der ligge. Der kom den. Det er jo en pille. Så kan I godt se, så er der altså lang vej til at komme igennem alle de her piller her. Så ja, det er super nederen, ha, så griner vi lidt af det. Og så er det heller ikke sjovere. Og venner, en lille tip. Damerne, de elsker hvide tænder. Altså, de kan ikke få nok af hvide tænder. Hvis du først smiler med et hvidt smil til damerne, så bliver det sådan helt bløde knæene. Altså, den går lige hjem. Så husk det, venner. Børste jeres tænder hver morgen og hver aften. Det er vigtigt. Så venner, så er det klienttid, og jeg har gået fuld tid med online coaching, så det er jo sådan set det, jeg render og bruger min tid på. Så hver morgen, efter jeg spiser morgenmad, så går jeg i gang med mine klienter, og så kører det sådan set resten af dagen, eller det kører 24-7 jo, fordi selvom aftenen, når jeg i princippet har fri, så er man ikke helt fri alligevel, der bliver altid svaret klienter. Og jeg synes, det er det fedeste overhovedet, det er pissefedt at hjælpe folk, og jeg elsker, når man får de her beskeder fra dem, hvor de er super glade for deres programmer, eller de føler, at jeg har gjort et eller andet godt for dem, eller bare at se deres transformationer. Det er det mest givende overhovedet, og jeg elsker det pisse meget. Jeg skal have arbejdet. Det er konge, det her.
Det står det også i kostplanen. Det står i kostplanen, og det er bedre end fisse, det her. Fisse på kostplan. Hvad har du at sige til det? Jamen altså, normalt vil jeg jo have sagt det at give ham ret. Ja, nej, hvad sagde du? Sagde du fisse er bedre? Så vil jeg sgu hellere rigtig fisse. Der er masser, der har spurgt, hvad bruger jeg daglig kosttilskud? Og som I kan se her, der står en helvedes masse, og det er bestemt ikke det hele, der er nødvendigt. Jeg vil sige, til nybegyndere, der bare starter op i fitness, en god multivitamin, en god omega 3, det er sådan rimelig essentielt. Og så ved siden af det, kreatin, det er rimelig evidensbaseret og nok en af de mest beviste kosttilskud, der rent faktisk virker, så kreatin vil jeg også anbefale. Og så selvfølgelig proteinpulver, hvis ikke du får nok protein gennem dit kød og din normale kost til daglig, jamen så kan en proteinpulver være en rigtig, rigtig god idé, men mere end det vil jeg ikke anbefale til nybegyndere. Hvis man så vil gå skridtet videre, så personligt, så tager jeg altid C-vitamin, så tager jeg ZMA her, inden jeg lægger mig til at sove, det er zink, magnesium og B6. Og man snakker om, at de tre ting i en kombi øger ens testosteronniveau, om det passer eller ej. Det er sådan lidt 50-50, men altså, jeg tager det, og jeg synes, det har en effekt, og så man kan eventuelt give det et skud. Og så det tre. Under min træning, så tager jeg altid EAA, og grunden til, at jeg tager EAA frem for BCAA, det er, fordi det har 9 forgrenede aminosyre frem for 6, som BCAA har. Så nogen vil sige, det bare er saftevand. Jeg ved ikke, om det har nogen effekt, men det smager godt, så jeg drikker det også. Så tager jeg pre-workout. Lige nu har jeg løbet tør for mig protein, så det er sådan en god en her fra Rich Piana. Pre-workout, brug det eller lad være. Der er ikke nogen, der siger, du skal bruge det overhovedet. Jeg bruger det for at få en masse energi og bedre pump under træning, mere blod ud i musklerne osv. Det udvider ens blodkar, når man tager pyre her. Så det kan man eventuelt gøre, hvis der er. Og ellers så har jeg været ude og investeret i Overnight Recovery Blend. Det er sådan noget natprotein. Det her, det er hurtigvirkende protein. Det her, det er langsomvirkende. Så når du tager det her, inden du går i seng, så ligger det simpelthen og frigiver igennem hele natten. Og derved opnår du den der med, at du ikke når at ligge i en katabolisk fase i løbet af natten, fordi det her, det langsomt ligger og virker i løbet af natten. Så har vi den helt gode her. Det er Clearway. Det smager nøjagtigt ligesom BCAA, men det er en proteinpulver. Og det er pisse lækkert, og det smager pisse godt. Så det har jeg selvfølgelig også nogle bøtter af. Så til daglig, så tager jeg 2 af dem her. En af dem her. En af dem her. 2 af dem her. Og 2 fiskepiller. 15 gram EAA om dagen, så tager jeg 30 gram overnight recovery, inden jeg lægger mig til at sove. Så tager jeg 1 scoop med 30 gram, og så tager jeg 2 scoops helt normal proteinpulver, 1 til morgen, og så 1 efter min træning. Kreatin, hvor jeg cirka tager omkring 6-8 gram, når jeg gør det, og kreatin tager jeg en måned på, og en måned af, og så starter alt forfra igen. Det er basically det, jeg bruger. Så venner, så er det blevet tid til... Så venner, så er det blevet tid til mit andet måltid, og jeg er jo så heldig at have Get Fit Food, så det bliver den helt gode fuldkorns lasagne her, vi kører med. 720 kalorier, bam, lynhurtigt, ind i mikroen med den, bam, 3 minutter, og så er man klar om 3 minutter, og det kan jo, altså, ærligt, det kan ikke blive nemmere. Så skal jeg have noget pre-workout, og så plejer jeg at spise lidt mandler og også lidt riskiks inden træning. Så tror jeg, vi vil være klar. Den står på store, fede patter i dag, og en god gang arm. Så det bliver en sindssyg dag, det her, venner. Så glæder jeg til træningen. Følg med, fordi der skal flyttes nogle tunge vægte i dag. Så venner, så er det tid til noget lækker mad inden træning. God gang lasagne, 720 kalorier. Så har vi cirka 20 gram mandler her, og så 3 riskis. Så tror jeg sgu, jeg vil være godt i gang til dagens træning, venner. Ja. Nå, venner, så er det tid til at komme op og træne, og... Sig du op! God træning, bror. Hvad skal du? Jeg skal ud og træne. Jeg skal ud og være den største i centret. Nå, vi ses, skal. Vi ses. Vi ses. Nå, det er tid til en pyre, og så vil jeg fandme også skide op og træne nu her. Så venner, så vi kommer til Bramming, og... Det er jo Chris Gerlevsen center, der ligger herinde, og den står som sagt på store fede patter og en god gang arm i dag. Så jeg tænker, lad os gå ind og hilse på ham og se, hvad han kan tilbyde. Nå, lad os se, om vi kan finde ham, Chris, der. Goddag! Hey. Tak, vi får komme. Ja. Det er jo Chris, jeg tænker, du kan måske lige selv fortælle lidt. Jamen altså, lille center, en lille by. Vi har lidt af det hele, plus det ekstra.
Og tunge vægte. Ekstra tunge vægte. Og hvad er det, du er også Danmarks... eller tidligere Danmarks stærkeste? Jeg har stadig titlen. Du har stadig titlen? Ja, skulle have været afholdt her om en 3 uger. Men det er vi jo blot nødt til at afløse på grund af de nye regler. Så det er jo fornemt, vi måtte komme forbi i dag og... og være i hans center, træne i hans center, det er jo pisse fedt center, så hvis I nogensinde kommer forbi Bramming nærområdet, så er det helt klart et besøg værd, det vil jeg sige, venner. Så skynd jer at tjekke det ud i hvert fald. Så venner, så er vi i gang og starter altid ud med en opvarmning. 3 kilo, 4 kilo, whatever, hvad man nu lige har til rådighed, og så lige få varmt skulderen godt op, inden man starter, så er altså klar til en rigtig led træning. Så venner, første øvelse, bænkpres, en af de tre store. Jeg kører den altid. Jeg har altid nogle faste øvelser, jeg kører under hver træning til de forskellige muskelgrupper. Og bænkpres, det er en af dem, jeg starter altid ud let, stille og roligt. Og så bygger jeg altså bare stille og roligt op. Altså jeg når nok at have omkring 5 sæt, 5-6 sæt, hvor 3-4 af dem det bliver arbejdssæt. Og resten det er faktisk bare sådan en opvarmning op til min arbejdssæt. For lige at, igen at få noget varme i kroppen. Det er første øvelse, så det er stille og roligt i gang. Jeg rammer omkring 8-10 reps, måske sidste sæt bliver omkring 4-6 reps. Jeg kan også godt lide at køre tungt. Det er i hvert fald en af mine favoritøvelser, venner, så lad os komme i gang. Så vi vil komme op af lidt kilo. Nu har vi fået 100 kilo alt i alt på stangen. Så der plejer jeg altid at begynde at tage min håndleds wraps her på. Den bruger jeg altid, når jeg begynder at løfte tungt, for både for at skåne mit håndled, og også fordi det giver noget mere styrke. Hvis ikke I har prøvet sådan nogle her, venner, så synes jeg i hvert fald, I skal give det et skud, fordi jeg har i hvert fald ikke fortrudt det et sekund. Så venner, så har vi rykket lidt ekstra kilo på, nu er det 120 på stangen. Og det er ekstra tungt. Jeg har brug for noget mere stabilitet. Så jeg har smidt dem her på albuerne. Det giver noget mere styrke ned i bunden af løftet. Og så bare generelt noget mere stabilitet. Jeg elsker at bruge dem. Jeg er blevet fan af dem. Jeg kan sgu ikke undvære dem nu. Så giv det et skud, venner, hvis det er. Man kan aldrig købe så fattig udstyr. Nu er 140 på stangen. Pas, tung, tung. Næste øvelse, skrå håndvægt, det er en af mine favoritøvelser. Selvfølgelig for det øvre bryst, det er også vigtigt at få med, det siger lidt sig selv jo. Igen, det er også en af de øvelser, jeg kører sådan relativt tung. Jeg plejer sjældent at komme helt op og squeeze ud. Jeg vil hellere bare pumpe noget blod ud i musklerne. Og så har jeg øvelser senere, hvor det er lidt mere mind to muscle, hvor jeg squeezer lidt mere, har lidt mere kontakt til brystet. Men her vil jeg sgu egentlig bare gerne have flyttet nogle kilo, så vi starter omkring de 30, og så må vi se, hvad vi kommer op og slut på, men lad os håbe, det måske bliver omkring de 50. Nu må vi se. Så nu bliver det fucking tunge, venner. 55, og du godt. Jeg er lidt støv på stadig. Prøver vi lige det. Så venner, så er vi nået til tredje øvelse, den brystpres. Nu er vi nået til en af de øvelser, hvor jeg begynder at køre dem lidt mere kontrolleret, knap så tung. Hvor jeg er mere fokus på virkelig at få strukket brystet ned i bunden, og helt op i toppen lige at holde den et sekund cirka. Så det er en af de øvelser, og igen 4 sæt, 8-10 reps cirka. Vi kører. Se bæltet, det strammer lidt. De der 118 kilo der, de også er så lidt på maven, lad os sige det sådan. Det er ikke helt lean gains, men altså sådan er det, når man nok også kan lide slik. Slik og tunge vægt. Fræk kombi. Flies, igen det er en af de øvelser, jeg altid har på programmet, om det er kabler eller det er maskine. Det er sådan lidt hip som har, det skifter lidt ud i. Men faktisk kører også altid, kommer godt ud at squeeze, virkelig mærker brystet, og vi er ved at have fået varme nu efterhånden, så også hvis der er nogle piger til stede i centeret, giver det altid lidt ekstra lige at smide den her, når der er kommet godt med pump på.
Hørte I det? Piger i ingen tøj. I det her center her. Jeg tror kraftigt, at jeg melder mig ind, venner. En god brystpres igen, nu har vi haft en, hvor vi har presset den opad. Nu vil jeg godt bare have en, hvor jeg presser den lige ud. Igen bare squeezer, nakker musklen. Men selvfølgelig, det skal være lidt tungt. Det skal ikke være helt let. Der skulle gerne fortsætte med at være stød på panden under resten af træningen. Så lad os køre. Så venner, sidste sæt, tungeste sæt. Jeg tror, der er 100 kilo på. Der er ikke rigtig mere, så vi må tage, hvad der er. Så kører vi bare 50-50 med det her. Fucking cardio der. Nu har brystet fået fucking meget tæsk, og nu er det altså køllerne, der skal have tur her. Så vi starter ud med French press. Nej, det hedder det ikke. Det hedder triceps pushdown med stang. Og så en helt normal gang håndvægte, bare curls til bicepsen. Så vi kører de to øvelser som supersæt, og så har vi to øvelser mere af forskellige. Så vi supersætter tre øvelser til biceps triceps, og så er vi færdige. Kommer hurtigt igennem træning med sindssygt pump på. Hold fast, venner, nu går det kraftedeme stærkt. Det her, det er ikke for børn, det er ikke alle, der kører det her. Det kan jeg love jer for. Og igen, lige kører ned og holde en sekund. Det er rigtig strækket. Jeg kalder mig med triceps udlige. Det er mere med fortrutmund. Hendes ansigt bliver også lidt tyk, når man kører den op her, lige når hun har taget et kæftbold til munden. Så hvad er pro-tip fra Sebastian her? Ja, det bedste pro-tip, jeg kan give, det er klar. Cheat on the girls, not on the curls. Som I kan se her, venner, den øverste pussy weight, det gider man sgu ikke køre med. Så man kommer fandme kun i det her center her, hvis man vil løfte den seriøse kilo, så skal man fuck af. Så venner, så er vi nået til næste supersæt, og jeg har fundet ud af, at de her i Christi Center har sådan en fucking lækker maskine her til triceps. Så den tager jeg selvfølgelig, den skal prøve, så jeg elsker at prøve nyt udstyr. Og så supersætter jeg den med hammer curls, men hvor jeg ligger simpelthen her i den her row her. Og så kører jeg hammer curls der. Så det kommer til at se sådan her ud. Der. Hvad fanden er det der? Gik jeg nødder her? Nå. Det er fucking træningscenter, så man kraftedeme ikke nødder. Nu stopper festen kraftedeme. Det eneste man æder i det her fucking center, det er blandt selv slik. Fuck ja, man, det er en saltefisk det her. Og jeg elsker fucking saltefisk. Kan du ikke spotte mig? Fuck ja, yeah, man! Saltefisk. Sidste øvelse, venner. Sidste supersæt. Jeg starter med rebet her. Jeg plejer, det er så, fordi jeg er så høj, jeg plejer at holde allerøverst her. Ellers så føler jeg ikke, at jeg får den fulde bevægbane. Så holder jeg øverst her. Jeg kan nok ikke få den helt ud, men jeg føler, der er mere tension på min triceps. Så den supersætter jeg med helt normal biceps, bare i her i kablet, hvor jeg bare kører op, bare for at brænde af her til sidst. Og det er sgu sådan set det, så lad os få sat det i gang, venner. Fuck det, der er sgu ikke flere kilo, venner. Og nem. Ikke så meget at gå ved. Jeg må bare køre flere reps. Så venner, så blev dagens vlog færdig, og vi fik banket en god gang patter og arme igennem, og I har fået set lidt af, hvad jeg har fået spist i løbet af dagen. Der er selvfølgelig en masse måltider senere her efter træning, som
som i skibet, men trust me, dem skal I nok få med på et andet tidspunkt. Hvis I synes godt om videoen her, hvis I synes, det er fedt, det materiale, jeg har fået lavet her, det er selvfølgelig starten, det skal nok blive bedre, men hvis I synes, det har været fedt, så like videoen og abonner, så bliver jeg super glad, og så får jeg også lyst til at fortsætte med det, og så kommer der selvfølgelig mange flere videoer, venner. Så tak fordi I så med derude, vi ses.